Navigator, så har jeg fulgt lidt af debatten og sådan noget, men sådan et forum som det her er jeg aldrig stødt på før. Stor optimisme i forhold til, at der er mange skønne kvinder af en ny generation, der kommer frem, som jeg tror bliver sindssygt dygtige. Vi har diskuteret meget globale karriere ved vores bord, som var et emne, jeg valgte, fordi det mener jeg er vigtigt. Jeg har mødt mange virkelig spændende kvinder i aften, og jeg vil sige, at igen, det som slog mig mest var deres positive syn på det at være leder. Der er håb forud. Der er så mange unge, dygtige kvinder derude, og de skal nok komme frem i verden, og de lader sig ikke spise af med, sådan som tingens tilstand er i dag, tror jeg. Så det skal nok gå alt sammen. Jeg er optimist.